spor. Her, der kan man sørge med spille lidt bordfodbold. Ping, ping, ping. Og her, der kan man lave lektier. Det kan man også her. Og det der, det er min idé. Hernede, der kan man også sidde og lave lektier. Og der kan man lave noget mad. Og der er en fodboldbane. Der er sgu en skillevæg. Og der er sgu en til skillevæg. Hvad laver I, drenge? Drenge, stop! Drenge! Stop for helvede! Det er jo sindssygt, det der. Jeg har det på video.